Velkommen til Jensen Automobile. Mit navn er Peter Jensen, og jeg indehaver Jensen Automobile. Værsgo. Jeg synes med Uniflex, at Jensen Automobile... Goddag og velkommen til Jensen Automobile. Mit navn er Peter Jensen, og jeg indehaver af Jensen Automobile. Jeg har i mange år drømt om at kunne gennemskue leasingmarkedet i Danmark. Og jeg håber, at med mit nye produkt, Uniflex, at vi har løst det ved at overskueliggøre de månedlige omkostninger og indskud og alt det, der hører til. Jeg håber, I vil følge med på hjemmesiden, og I vil følge vores videoer, og vi vil gøre vores bedste for at introducere jer i leasingmarkedet. Fuck. Noget af det vanskeligste, det er at sidde på den helt forkerte og meget udsatte side af et kamera. Det, Peter i virkeligheden ville sige, er ganske enkelt. Prøv at høre her. Goddag, og velkommen til Jensen Automobile. Mit navn er Peter Jensen, og jeg er stifter af Jensen Automobile. Jeg er stifter af Jensen Automobile, fordi jeg har i en længere periode altid ønsket mig en rigtig god bil at køre i, og også en lækker bil at køre i. Og jeg håber, at vi med Uniflex har fundet den rette løsning, for at det kan gøre det muligt for flere mennesker at komme ud og køre i noget godt og lækkert.